giver det jo. Ja. Vi har mange muskler i ryggen. Ja. Indtil videre så er det også lidt en IKEA-stol, så skal vi have dem til den nye køb. Ja. Nej, det koster lidt penge. Og så kan du få sådan et bord til at sætte på. Det har hjælpet, og det har du altså meget. Ja, jamen det er rigtig sjovt. Ja. Men det var meget med Jelle lagt af hans legetøj, fordi det er lige på. Så kigger han lige rigtig ud. Ja, ja. Så er det lejlighed til at få en ja, den, altså hvis vi tager afsted, så skal vi have det igen. Ja, eller en tilsvarende. Han havde det. Ja, ja, nu ved at man har en. Det er omkring. Det er også ikke det. Derfor kunne du altså komme til om det der prins Laubert for eksempel. Det kunne være fedt billede. Og det har jeg også hørt masser om. Ja. Det er roligt. Jo, de har i hvert fald kunne godt lide det område der. Men de er måske også, jeg ved ikke, altså, de er måske også lidt mindre til sådan brokvarterstyper. Ja. Altså det ved jeg ikke. Det er måske også det, jeg tænker, fordi ja, vi bare i virkeligheden over, det var sådan lidt, var det sådan en model, det der prins Laubert? Jo, altså jo, men det gør det ikke nødvendigvis. Det er ikke det, jeg tænker, det gør det dyrere. Det må man sige.